Mine damer og herrer, Kaps 12, som I kan se, er stået til for at lave den yber optursreunion, der kommer til at være. Det kommer til at ske den 4. i 6. Hvorfor den 4. i 6? Fordi den 5. i 6. Har du fri? Det er noget Kaps har sørget for. Det er Kaps stemmer dansk lovgivning engang en vis Kaps har sagt. Det der kommer til at ske, er at vi holder en kæmpe fest. Hvor stor? Det kommer til at foregå i... Hvor stor? Prøv lige at vise, hvor stor. Ja, sådan! Yes! Og det starter klokken 8. 8? 8? 8? Hvorhenne? I hegnet, og der kommer til at være velkomstdrik til alle, der kommer til at starte med. Men der er begrænsede mængder, så skynd jer. Der kommer til at være masser af sprut i det, og der kommer ikke til at være så meget andet i det, så I kan blive pattestive, og det er gratis. Det er gratis! Så skynd jer. Efter det, så sælger vi drinks og øl. Meget koster det? De koster billigt, gør de ikke? De koster billigt, de koster rigtig billigt. Altså sindssygt billigt. Så, der er ikke så meget mere at sige. Hey, jo, prøv lige at komme herind, prøv lige at komme herind. Ja, så vil vi godt lige sige et eller andet. Vi ses til Optur Reunion. Vi ses til Optur Reunion! I'm on a boat. Ja.